Lad os bede. Far i himlen, vi takker dig, fordi vi får lov at være sammen, og beder om, du vil velsigne den her aften for os. Amen. En af de første barndomsglimt, jeg har, når man snakker om, at man som barn kan huske et eller andet, som har noget med kristendom at gøre, det er fra mit hjem. Min mor havde som ung købt den her, der er sikker på, at I alle sammen har set den rundt omkring, den her kæmpestore bibel med læderbind og guldtryk på ryggen og Rembrandts og Dorés billeder indeni og stor skrift og sådan. Det er stort set, så vidt jeg sådan kan finde ud af, den eneste luksusting, hun for sine fattige spareskillinger har købt, før hun blev gift. Det er sikkert også en voldsom prioritering, at den har været dyr på det tidspunkt. Og det ville hun have, og den havde hun så med, og det var det, hun bragte ind i mit barndomshjem, så at sige, fra sin fortid. Og en gang imellem, som barn, også som lille dreng, fik jeg lov at kigge i den, hvis jeg havde vasket fingre først. Og så kiggede jeg i den, og så har jeg jo fundet et billede af Jesus på korset. Og jeg kan huske det nu, jeg har ikke været mere end en førskoledreng. Så jeg spørger mor, hvorfor hænger han på korset? Og så gav hun det helt enkle svar, at det er fordi, han skal åbne døren til paradiset. Den er nemlig blevet lukket. Og så kan jeg simpelthen huske det. Jeg tror, det er derfor, jeg kan huske det. Jeg tænkte, det må godt nok være svært at åbne en dør med et kors på. Og så slutter historien med, at hun sagde, at de tog ham ned af korset. Og så var alting godt. Så kan jeg ikke huske mere fra det, men det der svar blev sådan en af de der glimt, som har taget den samtale, som har taget et halvt minut, som på en eller anden måde blev bestemmende for et barns tro. Jesus døde på korset for at åbne døren til paradiset. Og så behøvede jeg ikke mere forklaring. Det var nok. Der var ikke... Hvad skulle man være mere? Det var det handlede om. Det vil jeg gerne tage udgangspunkt, fordi det er ret beset påskeugens budskab skåret helt ned til sådan en overskrift. Det var lidt fristende at sige, okay, det var så det ikke, det var min oplæg til i aften. I virkeligheden burde jeg måske have gjort det, fordi så ville I have husket det. Det var den aften, han sagde det der, og alle sammen kunne gengive hele bibelforedraget, når de kom hjem. Det er jo ikke så dårligt for en prædikant at kunne gengive et bibelforedrag, og så alle kan huske det. Sådan. Nu vel, vi skal gøre lidt mere ud af det alligevel. Jeg vil gerne tage udgangspunkt i, at det gamle testamente, som vi jo har lidt fokus på også i den her sæson, jo er en uafsluttet bog. Det gamle testamente udgør 2/3 af vores bibel, og det er fuldstændig umuligt i virkeligheden at forestille sig det gamle testamente alene. Jeg ved godt, at jøderne de prøver på det, men de har også deres problemer med det. Fordi gamle testamente på de mest afgørende punkter ikke er færdig. Jeg mener, bare tænk på slangen, som frister Adam og Eva i paradiset. Gud siger, Eva, du skal få et afkom, og dit afkom skal knuse slangens hoved, og han skal bide dig i hælen. Det er løftet. Det er ikke gået i opfyldelse, da Gamle Testamentet slutter. Lidt senere har vi løftet til Abraham. Et land og folk, det får de sammen med Moses, og en velsignelse til alle verdens folkeslag. Det løfte var ikke gået i opfyldelse, da Gamle Testamentet slutter. Og det løfte bliver konkretiseret flere gange op igennem profettiden. For eksempel, når det hedder, at hele verden, eller alle hedningefolkene, skal strømme til Sions bjerg og svælge i fede retter. Det skal være festmåltid på Sion for alle folkeslagene. Der er løfter til David om et fredsrige. Der skal aldrig mangle en til at sidde på din trone, David, en af dine efterkommere. Det løfte gik ikke i opfyldelse. Gamle testamente, det slutter uden konge, uden davidiske konge. Og på den måde så er der
også omkring offerinstitutionen noget uforløst. De skal bringe ofre. I stride strømmer har de ofret tyre og kalve og bukke og geder og får og duer og korn og olie. De har slæbt det ind i templerne. De har ofret og ofret og ofret. Hvorfor har de ofret? For at løskøbe sig i forhold til Gud. Fordi tanken i Guds ord egentlig er, at hvis man er faldet ud af pagten, så er den brudt, og så kan den ikke gøres god igen. Og så lader man dyr dø stedfortrædende for den stakkels synder, som har syndet mod pagten. Og det gentager sig igen og igen. Der mangler noget i at forløse det her. En gang for alle sætte et punktum. Så det gamle testamente venter på den nye pagt, som også er forudsagt, hvor der er tale om et stenhjerte, der skal opereres ud, og et kødhjerte, der skal komme ind. Det er der i det gamle testamente som løfter, men det slutter uden opfyldelse. Og det er væsentligt at få det med, fordi hvis vi skal forstå, hvad det nye testamente med Jesus beretningen er, så er det lige præcis afslutningen på det gamle testamente. Og skal vi forstå Jesus rigtigt, så skal vi forstå, at han kommer som afslutningen på det gamle testamente, og tydeligt iscenesætter sig selv som afslutningen på det gamle testamente. Jesus binder det gamle testamente sammen, og efter påske er der egentlig kun tilbage i Nye Testamente en virkningshistorie, et efterskrift, om man vil, af bibelhistorien, som begynder med skabelsen og slutter med, lad os så tage pinsen med, slutter med pinsen, og derfra kommer så virkningshistorien med skrift, med brevene, Johannes åbenbaring, som nu forgrener det sig ud i verden. Så hvis vi skal så se på den her påske, som så er så afgørende, som det sted, hvor hele Guds ord når sit klimaks, så kan man sige, alle følelser i spil. Indtoget i Jerusalem med frelsesjubel og kongehyldest. Rensningen af templet med konflikten, vreden, pisken, forræderiet, svigt, afmagt, gråd, bitterhed, lidelse, skueproces, død, begravelse, opstandelse, håb, evigt liv. Det er alle de allerstørste af menneskers følelser. De kommer til fuld udblæsning hen over den uges begivenheder. Så det skal vi se lidt på, ganske kort, hvad det er for noget, der er i spil de enkelte dage, og så skal vi se lidt på, hvad påsken betyder for vores tro og vores liv, omkring forsoning og omkring opstandelse. Jesus sidste påske, den begynder jo med Palmesøndagens beretning. Og så går den videre i skærtorsdagen med måltidet, afskeden, forræderiet, Peters fornægtelse, bønnekampen i Getsemane, videre ud i langfredagen med lidelsen for pinslerne, Guds forladtheden på korset, tilskuerne, både dem, der græder og dem, der håner, Jesu død, templets forhæng, adskillelsen mellem det hellige og det allerhelligste, der bliver brudt i stykker. Han bliver begravet påske lørdag, Herrens store hviledag, inden påskedagens triumf. Store triumf. Sejr, triumf. Det er sådan, det udspiller sig i overskrifterne. Jeg nævner det bare, fordi det er væsentligt for os på en eller anden måde at forholde os til, at påske har de her dage, som hver har sit tema. Det er det, der gør påsken til det allerstørste drama i hele den kristne tro, og den allerstørste fest i den kristne kalender, fordi det ikke bare er én begivenhed, men hver dag har sit højdepunkt, sit klimaks. Og forsoningen er det sted, hvor trådene stærkest knyttes sammen i dette ene ord. Forsoningsværket omkring påsken begynder Palmesøndag med det her citat fra Zakarias, som er et mærkeligt modsætningsfyldt citat. Bryd ud i jubel, Sions datter. Råb af fryd, Jerusalems datter.
Se, din konge kommer til dig retfærdig og sejrrig, sagtmodig, ridende på et æsel, på en æselhoppes følge. Så langt er det jo helt forkert. Bryd ud i fryderåb, I der bor i Jerusalem. Det er fint nok. Din konge kommer retfærdig og sejrrig. Det er også okay. Din konge, Davids konge, han kommer sejrrig. Nu genoprettes Davids storrige. Han kommer sagtmodig. Okay, det er orden. Ridende på et æsel. Hvornår har I set en sejrrig konge ride på et æsel? Aldrig. Jeg kan ikke se det. 1920. Afstemning. Nationalismen blomstrer i Sønderjylland. Alt, hvad der har været gemt væk i 60 år, det bliver hejst op. Det der rødt og hvidt i flagstængerne, og det meste af det har jeg læst et eller andet sted, i hvert fald nogle steder. Det revnede, fordi det var blæsvejr den dag. Det var helt mørnet i stykker. Men nu skulle der festes igen. Og så kommer kong Christian den 10. på den hvide hest og rider over grænsen, og ikke et øje tørt. Hvad ville det være sket, hvis han var kommet på et æsel? Ja, det er fuldstændig komisk, ikke også? Nu har vi haft en konflikt omkring det her, og den stærke tyske magt. Nu trækker de sig tilbage, og så kommer den danske konge på et æsel. det er det scenario, Zacharias han opregner. Og så kommer så med den her narrekonge på æslet, han gør. Jeg tilintetgør vognene i Efraim og hesten i Jerusalem. Krigsbuerne skal tilintetgøres. Han udråber fred til folkene. Han hersker fra hav til hav og fra floden til jordens ender. Det her, det forstod de ikke. Jo, de forstod det, de ville forstå. De forstod, han kommer retfærdig og sejrrig. Måske også forstod de sagtmodig. Han udråber fred. Han tilintetgør krigsbuerne. Han sørger for, at nu bliver der et herredømme, som udspringer fra Jerusalem, fra hav til hav, fra det døde hav, og helt ud til Middelhavet, og længere ind gennem ørkenen, ind mod det gamle Babylon. Til jordens ender fra floden, derinde Eufrat og Tigris, til jordens ender. Nu sker det. Og da Jesus kommer, sætter sig op på det æsel, så forstår de med et, han passer i det her modsætningsfyldte billede. Han er fredens konge. Han er retfærdig. Han har modsagt de ledende farisæere. Han har været sammen med de syndige med udskud. Han ser ikke på mennesker sådan som andre ser. Han ser retfærdigt. Han er sejrrig. Han har opvagt døde. Han har helbredt spedalske. Hvis der er nogen, der kan tilintetgøre krigsbuerne og føre til fred, så er det ham. Så alle forventer, da han rider ind i Jerusalem, at nu rider han ind igennem byporten og hen til Antoniaborgen, og der vil han så smide romerne ud og kalde til oprør. Og de følger ham. Men det gør han bare ikke. Han rider ind og renser templet. Og sender det der ekstremt tydelige signal om, at det er ikke oprør, han vil lave. Det er fred i hjertet. Men med hans indtog i Jerusalem, så afsluttes tråden fra det gamle testamente, løftet om en konge i Davids slægt, som skal herske fra hav til hav, og som skal herske i fred og for evigt. Nu blev gamle testamentet sluttet, den her røde tråd op igennem den her tankegang. Så går stafetten lidt videre hen over næste af de store dage, omkring den nye pagt ved mit blod, siger Jesus. Lige så snart han siger det ene ord, nye, så har han også sagt et andet ord. Gamle. Man kan ikke sige, at jeg indstifter en ny pagt, hvis ikke der var en gammel. Så vil han bare sige, at dette er pagten i mit blod. Dengang de fik den gamle pagt med med Moses, der sagde Moses jo ikke, se, nu indstifter vi den gamle pagt, og så om lang nok tid, så kommer der en med en ny pagt. Nej, dette er pagten mellem jer og Gud. Det blev til den gamle pagt. Men det, som den gamle pagt var grundlagt på, det var hele lovsystemet.
hele den gamle pagt slutning ude ved Sinais bjerg med de 10 bud og alle følgelovene, det er baseret på 2 små ord. Hvis. Så. Hvis I holder mine bud og adlyder mine befalinger og gør, hvad jeg har befalet jer, så skal I altid leve trygt i det land, jeg vil give jer. Jeg vil være Herren jeres Gud, og der skal aldrig nogensinde være ende på rigdommen, freden og trygheden og herligheden i det land, jeg vil give jer. Og så er det, man tænker, kunne vi da bare have været der? Længe før internettet, og længe før alle bøgerne, fjernsynene, mobiltelefonerne og det hele. Og kun have det ene, at skulle koncentrere sig om, at stole på Gud. Det var så nemt. Prøv at tænke, at de har set de 10 plager. De har set ham kløve vandet, og de har gået tørskud op i det Røde Hav. De havde fået manna i ørkenen, de havde drukket af det vand, der strømmede ud af klippen på underfuld vis. Og så siger han, har I set nok? Stol på, sådan fortsætter det, hvis I holder mine bud. Og mener, nok er de bøvlet, de 10 bud, men så er de heller ikke mere bøvlet. Det er okay at holde sabbat. Det er okay at holde sig til sin ægtefælle. Det er okay ikke at slå ihjel, ikke at være misundelig, og ære sin far og mor. Det er sådan, altså noget af det kan være lidt besværligt, ikke også? Men det lader sig gennemføre, og hvis prisen er, at man så kan leve i velfærd, tryghed, ro og fred og have det godt, så er det en overkommelig betaling. Så hvis I gør det, så vil jeg være jeres Gud. Og hvis det så skulle kikse, så kan I komme med et offer og sige BB. Ej, så kan I bringe Gud et offer, et stedfortrædende offer, fordi det, der sker, når man falder ud af pagten, eller overtræder loven, det er, at man falder ud af pagten, og i virkeligheden regnes for død for pagten. Så kan man lade en anden dø, et får eller et gedekid, og så kan man genindtræde som levende på den plads, man havde før. Men den gamle pagt brød sammen. Templet var simpelthen institutionen, som ligesom skulle sikre, at det fungerede. Og templet blev ødelagt. Man fik bygget et nyt tempel, men det var kun en skygge af det gamle. Så det blev ikke rigtigt til noget. Og så siger Jesus her påskeaften, denne kalk er den nye pagt ved mit blod, som udgydes for jer. Det er noget, de fleste har hørt relativt tit. Den nye pagt ved mit blod, som udgydes for jer til syndernes forladelse. Ikke hvis og så, men en ny pagt til syndernes tilgivelse. En pagt, som ikke handler om lov, og krav og gerning, men som handler om nåde. Den nye pagt ved mit blod, siger Jesus, den indstifter han skærtorsdag, og den fuldbyrdes så langfredag. Før verden blev grundlagt, har Gud i Kristus udvalgt os til at stå hellig og uden fejl for hans ansigt i kærlighed. Så det vil sige, at den gamle pagt var ikke en Guds oprindelige plan, og så kunne han godt se, at der var gået over nok, at det her, det kommer aldrig til at virke. Jeg lavede en fejl dengang derude i ørkenen med loven og sådan noget der. Så nu laver vi en plan B. Nu får de det lidt billigere. Sådan. Det der med, at de skulle gøre lidt, og så kunne de få det, det troede jeg var en god idé, det var det så ikke. Så nu er jeg nødt til at give dem det gratis. Sådan var det ikke. Gud besluttede, før verden blev grundlagt, så er vi altså langt tilbage. Han besluttede, før verden blev grundlagt, at vi skulle stå foran Guds ansigt, uden fejl, i kærlighed, i Kristus, i ham. Så plan A, det var den nye pagt. Den gamle pagt var det spejl, der skulle få os til at se, hvordan vi selv er, så vi opdagede, at tilgivelsen fra Gud er et privilegium og ikke en rettighed. At det er en gave, som vi får, fordi vi ikke kan fortjene os til det, som vi egentlig har brug for. Sådan er det, fordi det allerede i Det Gamle Testamente hedder om Gud, at han er nådig. Faderløses fader og enkers forsvarer er Gud i sin hellige bolig. Salme 68, det er bare et citat, man kunne have fundet masser af andre citater, som siger den samme sag. Det her har jeg valgt, fordi der står, at det er udtryk faderløses fader.
Gud kaldes for fader i det gamle testamente. Ikke så tit, som vi møder det i for eksempel, altså vi er vant til at tænke det omkring fader og vor, men det er der. Og lige sådan kaldet til opgør fra Esajas-bogen, hvor det hedder, at jeres sønner som skarlagen, kan de blive hvide som sne, og de røde som purpur, kan de blive som uld. Lad os gå i rette med hinanden. I den nye pagt, nådepagten, som er lovet og forudsagt allerede og bestemt allerede fra det gamle pagts tid, den sætter Gud fader i værk. Gud har udvalgt os i Kristus, og om Kristus hedder det allerede fra det gamle testamente som løfte, at det var vores sygdomme, han tog, det var vores lidelser, han bar. Vi regnede ham for en, der var ramt, slået og plaget af Gud, men han blev gennemboret for vores overtrædelser, knust for vores synder, han blev straffet for, at vi kunne få fred, ved hans sår blev vi helbredt, vi flakkede alle om som får, vi vendte os hver sin vej, men Herren lod al vores skyld ramme ham. Det er løftet, som ikke er opfyldt i det gamle testamente, men som opfyldes i det nye testamente, ved at sønnen fører det ud i livet. Og det vil sige, at forholdet mellem fader og søn i forsoningen kommer til at være vældig, vældig afgørende. Og der vil jeg gerne understrege, at det forhold mellem far og søn er et mere intimt og tættere og inderligt forbundet forhold, end vi kender det fra jordiske relationer mellem forældre og børn. Men det er et guddommeligt råd, før verden bliver grundlagt om forsoningen, om tilgivelsen, om nåden, om den nye pagt, som er forudsagt op igennem det gamle testamente. Faderen sætter i værk og bærer smerten. Sønnen fører det ud i livet og lider døden. Hvad der er værst, se på eller være udsat for, er jeg ikke helt sikker på, om jeg ved. Men det var sådan, i hvert fald, det kom til at finde sted. Og den sidste dimension i det er så med et citat fra Joels bog, vi er stadigvæk i det gamle testamente, det skal ske derefter. Jeg vil udgyde min ånd over alle mennesker, jeres sønner og døtre skal profetere, jeres gamle skal have drømme, jeres unge skal se syner. Selv over jeres trælle og trælkvinder vil jeg udgyde min ånd i de dage. Guds ånd udgydes over folket som helhed, over enkeltpersoner som helhed, for at de kan udrustes til at tage imod den frelse, som faderen sætter i værk og sønnen fører ud i livet, og som Helligånden hermed fører igen. Og så må man sige, at nu burde der måske have været sådan en hen over det hele her, hvor der står, at her afsluttes tråd. Den der tråd om løftet op igennem det gamle testamente. Om forsoning, ny pagt, tilgivelse, nåde. Og så den sidste store klump i det her, ikke også, nemlig omkring opstandelsen. Der kunne vi have taget fokus på den tomme grav og opstandelsesberetning. Det vil jeg ikke gøre i første omgang, men vil gerne citere noget af det, der kommer ud af den tomme grav. Med et noget tungt citat, som jeg skal prøve på at få fundet nogle gode elementer frem fra. Paulus skriver her i Efeserbrevet kapitel 1, jeg beder om, at vor Herre Jesu Kristi Gud, herlighedens fader, vil give jer visdoms- og åbenbaringsånd til at erkende ham med jeres hjertes øjne oplyst, så I forstår til hvilket håb han kaldte jer, hvor rig på herlighed hans arv til de hellige er, og hvor overvældende stor hans magt er hos os, der tror i kraft af hans mægtige styrke. Med den magt virkede han i Kristus, da han oprejste ham fra de døde, og satte ham ved sin højre hånd i himlen. Højt over al myndighed, magt, kraft, herskermagt og hvert navn, som nævnes kan, ikke blot i denne tidsalder, men også i den kommende. På en eller anden måde så fornemmer man, at Paulus har noget på hjertet, og han stakker det ovenpå hinanden, og det er næsten sådan helt staccato, ikke til at forstå. Jeg har våget, efter at have citeret hele teksten, og klippe lidt i den. Jeg beder om, siger Paulus, at Gud vil give jer visdomsånd til at erkende ham med åbent hjerte. Det er det, der ligger i den første lange del af citatet. Gud giv dem visdom til at se med åbne hjerter, så I forstår til hvilket håb han kaldte jer. Og det er simpelthen, Paulus har forstået noget, som
som vi måske kæmper med at forstå. Fordi jeg er sikker på, jeg kan mærke, det er sandt, men jeg kan ikke komme derhen, hvis vi forstod, hvilket håb Gud har kaldet os til. Så kunne vi ikke sidde stille. Hvis vi forstod rækkevidden af, hvad det betyder at tro på kødets opstandelse og det evige liv, på paradisets virkelige, konkrete, tilkommende herlighed, hvis vi forstod det, at hver ny dag fører os nærmere en herlighed, som overgår enhver menneskelig beskrivelse, så ville hver dag være som en rund fødselsdag. Fuld af glæde og fest. Og hver dag, ovenikøbet, hvis vi kunne leve den uden smerter, så ville det være en fantastisk dag. Vi kunne leve den uden smerter, og dog er vi kommet en dag nærmere den herlighed, som er i vente til Guds børn, som overgår al forstand. Hvis vi forstod det, så var det sådan, vi ville have det. Og inderst inde, så tror jeg, vi ved godt, det er sådan, det er. Men vi har ingen erfaring med det. Derfor så er det næsten ikke til at holde fast i. Derfor så fortsætter Paulus her. Det håb, så I aner, hvor overvældende stor hans magt er hos os, der tror i kraft af hans styrke. Ja, faktisk så er vi født så blindfødte, som Grundtvig han siger i en af sine salmer. Blindfødt var det arme hjerte. Vi er født uden evne til at se Guds herlighed. Og derfor så skal der simpelthen ske et under, for at vi får øje på det. Vi skal udsætte en guddommelig helbredelse af vores syn. Og den måde, han helbreder vores syn på, det er ved at virke i os med den kraft, hvormed han oprejste Kristus fra de døde. Det er da noget af en kraft at have til rådighed. Den kraft, der vagte ham og kaldte ham ud af graven. Med den magt virkede han i Kristus, da han oprejste ham fra de døde. Det er vores vilkår som kristne. Det betyder, at Gud virker i os, som tror med opstandelseskraft. Troen er skabt af Gud med de samme ingredienser, som de ingredienser, der rejste Kristus fra graven. Når vi tror, er det fordi den ånd er virksom i os, som var virksom i den døde krop i Josef og Arimatheas grav i Jerusalem for mange år siden. Derfor vil jeg glæde mig til i år, som de foregående år skulle synge påskedag. Det er hver dødeligt menneskes fryd. Det er på jorden en himmelsk lyd. Kristus opstod fra de døde. Han i sin død trådte døden på nakke. Hvem der med nåden vil tage til takke, rejser han op fra de døde. Lad os bede. Far i himlen, vi beder om, du vil hjælpe os til at få blik for det. Til at forstå det. Det er håb, vi er kaldet til. Velsign det fællesskab, der er her. Lad det leve i tillid til dig og kærlighed til hinanden. Amen.